hvad skal man lave det her glas? Nu hælder vi natron i, og så skal vi se, hvad sker. Det er vildt! Det er godt. Så kan man lave vulkanudbrud. Ja. En lille køkkenvulkanudbrud. Jeg skal lige... Det er sjovt, at man ikke eksploderer. Slutter I så lige videoen af og siger tak for i dag. Tak for i dag. Hej hej.